Der er behov for at hjælpe mennesker, der lider af kraftige svedproblemer, der forstyrrer deres dagligdag. Vores data viser, at der er alt for mange mennesker, der undgår at deltage i visse sociale aktiviteter og sport på grund af det stigma. Folk er ofte så følelsesmæssigt påvirket af det, at de vil ikke snakke om det. Nogle vil prøve forskellige deodoranter, mens andre vil gøre meget for at kontrollere det, og i tilfælde gå igennem dyre og tidskrævende medicinske behandlinger som Botox. Fælles er, at de ikke er klar over, at det findes en bekvem og nem løsning som Perspidex til at hjælpe dig. Det er vigtigt at pointere, at Perspidex er en speciel produkt. Perspidex skal påføres om aftenen på helt tør hud. Perspidex er en ekstra effektiv antiperspirant, som har høj svedbeskyttelse, der holder i 3-5 dage, selv om man svømmer eller bader. Perspidex som en antiperspirant angriber problemets kerne ved markant at reducere svedmængde, der vil så kontrollere både fugtgener og det ubehagelige lugt. Antiperspiranter indeholder aktivstoffer, som oftest er aluminiumsalte, der danner propper ind i svedkanaler ved at udfælde svedproteiner. Der er forskel i effektivitet af de forskellige aluminiumsalte. Vores produktets høje og langvarige effekt skyldes aluminiumklorid hexahydrat, som er jo vores antiperspirant aktiv, og vores bekendt er den mest effektive antiperspirant aktiv for at kæmpe mod kraftig svedtendens. Alle Perspidex-produkter er testet ved kliniske studier på uafhængige testinstitutter efter FDA's retningslinjer for svedreduktionstest i armhuler. Perspidex-produkter udviser en svedreduktionsniveau, som er jo langt over FDA-krav for ekstra effektive antiperspiranter, og holder effekten for op til 5 dage. Vi prioriterer også hudens sundhed højt. Selvom aluminiumsalte forårsager hudirritation, Perspidex Original og Comfort indeholder aktive stoffer, der minimerer dette bivirkning. Nogle forbrugere vil stadig opleve lidt hudirritation, men det vil forsvinde i de fleste tilfælde ved kontinuerlig brug af produktet i løbet af et par uger. Korrekt anvendelse af Perspidex er afgørende for at opnå de bedste resultater. Perspidex bør påføres om aftenen på helt tør intakt hud, og det kan eventuelt være hjælp at bruge en hårtørrer for at sikre det. Og så skal man lade produktet tørre helt efter applikation. Det er ikke nødvendigt at påføre Perspidex efter morgenbadet. En enkel påføring af Perspidex sikrer svedbeskyttelse i flere dage, hvilket betyder, at en lille Perspidex-flaske vil være tilstrækkelig for minimum 4 måneders brug. Derfor Perspidex kan være en godt økonomisk valg sammenlignet med andre produkter til daglig brug. Afslutningsvis vil jeg gerne læse en feedback op, som vi har for nylig modtaget fra en forbruger, der skriver: Da jeg opdagede Perspidex, ændrede det alt. Det fjernede så mange barrierer i forhold til at leve et normalt liv.